Velkommen til Kender du typen? Og i dag er vi taget til Valby, og det er en meget, meget svær opgave, som Christian og Filippa er kommet på i dag. Er I så klar til det? Ja. Den bliver meget, meget svær, og jeg skal nemlig vide, hvem er det, der bor herinde bagved? Jamen, det er jo den arktiske ring, det der. Ja, men lad os lige lade være med at tage forhastede konklusioner. Vi har ikke fået forklaret dem. Chris? Men det kan ikke være meningen, at jeg skal bruge min tid på det lort. Seerne vil gerne vide, hvad du mener om dem, som bor derinde. Hey, det er isbjørnene, mand. Det kan jo enhver idiot se. Ja, men du har ikke fået de 3 valgmuligheder endnu. Prøv at høre. Fair nok, at der ikke er flere kendte, der gider at stille op i det program, ikke? Men vi gider ikke gætte, når det er så nemt. Nej. Hvad gider vi ikke? Men du har heller ikke fået de 3 valgmuligheder, og det har seerne heller ikke. Er det Susanne Bjerrehus? Er det Preben Melkær? Eller er det isbjørnene? Se, det er isbjørnene. I har ret, I får et point hver.